Ja, vi beklager de tekniske problemer og vender tilbage her. Det var noget med noget samfundsopfattelse, vi skulle se på, og vi starter med dig, liberalisten Lak. Ja, jamen som tidligere sagt, så har vi er meget mere vi er meget mere individuelle, og derfor så er det meget vigtigt, at vi sætter individet i fokus. Og samfundet, det er alene, altså det er kun oprettet af praktiske grunde, som jeg sagde, det der med, at den er her egentlig kun som en rygsøjle for ligesom, vi har noget, vi kan støtte os til. Men hvis vi dyrker individet, jamen, så er der også meget større chance for, at virksomheder og individet selv kan få økonomisk uafhængighed og vækst. Spændende. Og hvad siger du der, kommunisten Kak? Det er jo helt fortroligt. Hvad er det for noget? Hvis vi nu får et kommunistisk tankegang, og i det hele taget bare kommunisme er det jo bedst, fordi at vi får ikke nogen stat overhovedet. Vi er alle sammen en organisme, og vi vil simpelthen ikke kunne have nogle problemer, vi vil ikke have nogle interessekonflikter, som vi har over det. Og ved liberalisme, hvor alle har forskellige synspunkter, vi vil have én synsvinkel, og sådan er det. Der vil ikke være konflikter, der vil ikke være noget spil. Vi vil have det fredeligt. Okay. Peace. Og nu siger du stat, og det får mig til at hoppe videre til næste step, som er noget med, at vi skal se på noget, hvordan I ser på staten, jeres syn på staten. Og hvis vi starter med dig, Kak, hvad er kommunisterne? Hvad siger I til staten? Hvordan ser I på staten? Skal den være stor, eller skal den være lille? Eller? Nu har jeg nævnt før, at simpelthen hvis vi får en kommunistisk stat, så vil der ikke være nogen stat som sådan, fordi vi alle sammen, vi har det vi har, og vi har ikke behov for mere. That's it. Okay, meget spændende. Og hvad siger du der, liberalisten Lak? Er du enig, eller ser I lidt anderledes på staten? Altså både ja og nej. Han siger jo, at staten bliver overflødig, og vi mener jo, at vi er nødt til at have en minimalstat, hvor den består af politi og militær og nogle domstole, som ligesom har nogen, der kan skride ind, og vi har nogen, vi kan støtte os til, hvis det bliver nødvendigt. Men det har vi ikke haft behov for, hvis vi har en kommunistisk stat. Der vil ikke være konflikter. Nej, men vi har den her minimale stat, hvis ansvar er ligesom kun at fokusere på, at den enkelte persons rettigheder og behov ikke bliver krænket. Ja. Vi derfor kan få lov at leve som et godt og sundt og individuelt menneske, og det mener vi jo er godt. Ja, og for lige at samle op her til sidst, så kan vi jo sige, at det her det ligesom er en af grundene til, at den kolde krig den er udbrudt. Det er fordi, der opstår de her uenigheder mellem kommunisme og liberalisme, som vi ser mellem Kak og Lak i dag. Og det gør så, at vi kommer et step tættere på den kolde krig, og der vil altid tyder det på at være uenighed mellem de to, og derfor vil der altid være krig, tror jeg, på trods af, at de måske er enige på nogle få punkter. Vi takker af her i dag fra studiet. Farvel.